velkommen herinde på Creative.dk. Denne gang vil jeg vise jer 100 år med Disney. Og denne gang er det jo en kamera. Jeg kan ikke lige huske hvad det hedder. Jeg tror jeg kalder den Walt Disney kamera. Den har vist ikke rigtig noget bestemt navn. Hvis der er, så kommer der et beskrivelse i siden her. Og det glæder jeg mig til. Og jeg kan se på æsken, det er et gammeldags, jeg tror det hedder 8 mm kamera, tror jeg det er. Og det er ikke særlig meget. Toppen, siden, stregkode er der, og anden side og den anden side, og bagpå, som I godt kan se, at det viser, at man kan åbne lågen til Walt Disney, og man kan dreje på for at filme, og jamen, der er sådan et klapper, som gør sådan action. Men det ser jeg rigtig frem til, og jeg synes, vi skulle til at gå i gang. Og der følger selvfølgelig en instruktionsmanual, som kommer med i sådan noget pap indvendigt. Og det er rigtig fed måde også at bevare på. Og så er der også et lille historie, hvad der står her på, som jeg nok ikke vil læse, men I kan se det. Og der står lidt forskellige light camera imagination, og det står på engelsk, og recreating the magic, og hvordan de brugte Disney cutting edge multiplane kamera, det virkede dengang, og turn the crack to hear the sound of film recording, så kan man der er lyd, og man kan slide kameravinkel, og man kan rotere hvor tæt billedet skal være. Og så er det er nogle af filmene fra Disney, filmene i hvert fald, som man godt kan se her. Rigtig fedt. Det er virkelig fedt, at de er inkluderet med det. Og så har vi Camilla Thorsted Korting, som er Lego grafisk designer, som hun designer nok hvordan det skulle laves og det. Og så har vi Wes Talbot af Lego designer master, og han er nok, jeg ved ikke hvad de forskellige gør, men de laver lidt design hvordan det skal se ud og alt det her. Nice. Og her har vi det store kamera, og det her klap noget her, som jeg vil gå lidt mere detalje i. Og jeg må sige, den er rigtig, rigtig godt detalje, vil jeg sige. Og den er lidt wobbly, men den er meget stabil. Og jeg glæder mig til at vise lidt dybde, hvad vi kommer ind til. Så lad os ikke spille mere tiden. Så lad mig starte med Walt Disney. Han ser rigtig, rigtig nice ud. Og han kommer med i sådan en lille sketch med Mickey. Fra Steamboat Willie, og det er virkelig, virkelig nice. Og så kommer han også med en tegnepensel, eller en tegnepensel. Det ser faktisk ret unikt ud. Og så har vi jo selve Walt Disney her, og se hans jakkesæt, og bagpå print. Rigtig, rigtig nice. Så er igen håret af og vender om. Og her ser han rigtig glad ud. Det ligner, han har lige fundet på en ny idé til en ny Disney-film. Eller Disney-serie. Så. Og jeg vil sige, det er fedt at have sådan en Walt Disney-figur med. Det er jeg virkelig set frem til, fordi jeg er stor Disney-fan. Så lad os gå videre til den næste figur. Så har vi Minnie Mouse, og hun har bare i sort og hvid, så det skal repræsentere en af de gamle tv-serier og film, hvor det var sort og hvid dengang. Jeg tror Mickey Mouse og Minnie Mouse havde nærmest beige-farvet, da det kom på lager med farve, og hovedet er jo bare sådan et stort
klump hoved, der bare kan sættes på. Så det er virkelig specielt designet til den her sæt. Og hun har har også en skørt, der er plastik. Jeg synes det er fedt, at de har gjort det. Også fordi at de kan også have gjort det med stof. Men ellers så er det, ja. Men jeg synes det er fedt, at det generelt er bare plastik. Og hendes design på fødderne, hun har sådan nogle meget korte skørt med leggings, tror jeg det er. Jeg ved ikke om det hedder leggings dengang. Og ja, det er bare ren sort og hvid og grå. Så lad os gå videre til det næste. Nå, lad os gå mere over til det mere farverige. Og her har vi så Bambi. Rigtig, rigtig fed. Og det er baseret på Bambi, den allerførste film. Og det kan også repræsentere lidt for Bambi 2, men det var før. Det var faktisk før Walt Disney overhovedet tænkte på at lave en toer. Det er inden han gik bort. Så det er præsenteret af den første film. Virkelig nice detalje med de der pletter Bambi har. Og øjnene. Og ørerne. Og munden. Og det samme er på den anden side. Og så på den har den huller, så den kan stå fast i de der Lego klodser der. Og halen. Så nice. Og så kommer vi til flyvende Dumbo. Ja, også farverig. Med rød og gul og grå og blå øjne. Og en næse. Eller snabel. Og dens lange ører. Og så har den et sjovt lille ekstra hul her, som måske gør sådan, den bliver lidt stabil, når den skal sætte på en Lego klods. Jeg ved det faktisk ikke. Og designen er rigtig fed. Den sidder ned. Den skal forestille, den sidder ned. Og den har også ørerne frem, så man kan næsten lade som om den flyver afsted. Så virkelig, virkelig nice design, synes jeg. Det kunne være lidt fedt, at musen var lidt op på toppen. Men det er måske lidt for småt, de kunne sætte det på. Så ja. Og så har vi Mickey Mouse. Og han ser næsten det samme ud som Minnie Mouse. Bortset fra at Minnie Mouse har tegnet, eller man kan se at det er en pige, den har tegnet øjenbryn, men ellers er det næsten det samme identisk form på den. Og så kan man se at Mickey Mouse har de der pletter på hans bukser, som vi kender til. Og dengang er det jo ikke med farve, fordi hans bukser plejer at være røde med hvide knapper på. Jeg har Mickey Mouse! Velkommen! Og hvor er Pluto? Pluto! Minnie, har du taget ud med Pluto udgave? Nej, det har jeg ikke. Lidt øjeblik. Jeg finder lige Pluto. Er Pluto overhovedet med i den her video? Nej, det er han ikke. Derfor. Hej og velkommen. Jeg hedder Mickey Mouse. Og velkommen til Lego 100 år med Disney. Og er det mig? Er det min tur? Ja, det er det. Har jeg sagt alt det, I skulle sige om mig? Ja, der var ikke særlig meget. Jamen, så lad mig komme afsted. Pluto! Og så har vi den her klapbord, hvor den kan åbne og sige action. Og det er virkelig nice. Det er baseret på den måde, de tegnede dengang fra i 60'erne, tror jeg var, hvor det er lavet i flere lag, sådan at hvis man gjorde det, så kunne man se perspektiv, hvor langt det var væk fra det hele, som jeg godt kan se. Hvis jeg lige gør det her, så kan man godt se perspektivet lidt her. Det ser rigtig fedt ud, hvis man gør sådan her lidt. Så bevæger sig, ligner det som om det er længere væk og i flere lag. Det var genialt ting af Lego. Jeg håber, der kommer rigtig mange af sådan noget slags her, så man kan lave nogle slags baggrund i fremtiden af Lego, så man tror, at det er langt væk. Hvis man laver et hus, og man laver sådan en scene, og så kunne man lægge sådan nogle
vinduer i deres vinduer, og så lige lave flere lag, så ligner det som om det er længere væk. Måske nogle bygninger, hvor man får en lille fornemmelse af, at månen er længere væk, og huset, et andet hus er lidt længere væk, og så videre, hvis jeg forstår. Det kunne være nice, men det vil også koste rigtig mange penge, fordi det er jo Lego, og jo mere Lego der kommer på æsken, jo dyrere bliver det. Så ja, ellers så må man lave sin egen mock creation, eller idéer, og det kan være, at Lego tager den med op i fremtiden måske. Og simpelt er det bygget. Jeg er virkelig fan af det, og så er der en lille kamera, der lyser ned mod det der. Så det er virkelig nice. Så der er ikke rigtig meget, man kan gøre det her ud, og man kan lige vippe det her, og man kan lige, hvis man har lyst til det, sætte Minnie Mouse på her, og ja. Sådan lidt, der er sådan lidt forskelligt. Så kan man sætte dem på her. Så. Det ser ret fedt ud, gør det ikke? Så lad os komme videre til det store kamera. Så yes. Så er vi her, og I kan se, der står 100 år. Og det er betegnet som 100 år med Disney. Og der er rigtig mange detaljer. Jeg kan ikke tage det hele med, men jeg kan lige vise jer lidt, så meget jeg overhovedet kan. Det er virkelig, virkelig nice det her. Og du kan dreje på den her og ned. Det er fedt, og du kan vippe den her op. Og du justere de her, så du kan vælge hvad for kamera linse det skal bruges, hvis det er det du vil. Så. Og det er virkelig fedt. Og også her, du kan jo dreje den her rundt. Så lad os om du er i gang med at lave din egen film. Det er virkelig, virkelig nice. Og der er så mange detaljer i det her, så jeg skal lige have noget her. Så, jamen der er også her, I kan se alle de forskellige Disney karakterer, der er fra, jeg tror vi skal starte fra bunden af, hvis vi skal være helt ærlige. Som I kan se, her har vi jo Mickey Mouse og Steamboat Willie og Snehvide og Pinocchio, og vi har Fantasia, vi har Dumbo, vi har Bambi, vi har Askepot, vi har hvad hedder det nu? Ja, Alice i Eventyrland og Taran, den magiske gryde, tror jeg det er. Ja, men jeg ved hvad jeg vil snakke om her. Og så går vi lidt længere op, for jeg kan ikke... men der er så meget her. Og så har vi Sveriges Sten, kan vi se her. Og vi har Junglebogen, og vi har Robin Hood, vi har Bernard og Bianca, og vi har en lille havfrue, Ariel. Og vi har Skønheden og Uddyret. Ja, og men der er jo så meget her. Der er så meget, hvor vi kommer til. Og vi har Løvernes Konge, som man kan se. Og vi har Mulan. Og vi har... ja, vi skal lige have det hele med her. Ja, og vi har Prinsessen og Frøen, tror jeg det er baseret på. Hold da op, det er lidt svært at lige finde, når den skal til at dreje her. Og vi har Frost her, tror jeg. Og vi har Enchanted, eller Enchanto. Så det er ikke alle filmene, der er med i. Men det er eddermame nice at se, at man får jo også et kamerastativ med, hvis man skal sige det med. Så virkelig, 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 virkelig nice at se, at de har inkluderet med. Ja. Kameraet kan desværre ikke justeres så meget som du kan ikke hive det op og ned, så det er bare til pyntegenstand. Så er der en ekstra lille bonus her, og det er, hvis du drejer den op og vipper den her tilbage, så kommer du til en
specielt lille component. En lille hemmelig rum, som du kan se her. Her kan du se det her, at Walt Disney faktisk tegner sin sketch her, hans lampe og hans bord og ja, og sådan lidt. Og så kan man se, hvis man drejer rundt på den der, jeg drejer rundt før, så drejer den med. Det er virkelig nice. Og det smarteste er, når du drejer på den her, så burde den sige klik, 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 klik. Men min skal man nærmest holde ned med hernede, med den der lille røde en, med den der sorte. Hvis du holder den ned mod den der, så kan du høre det. Så lyder den ligesom en gammel kamera. Og det smarte er, du kan også tage Walt Disney og sætte ham ind. Jeg tror faktisk, jeg vil sætte tegningen ind først. Skal det sådan. Og så kan vi lade Walt Disney sidde her. Og så er han klar til at lave hans næste projekt. Hvad film det nu bliver. Det er virkelig nice. Så det må jeg sige. Det er virkelig fedt, og så kan du selvfølgelig lukke, hvis han ikke lige falder ud. Så jeg vil sige, det er et rigtig fed design med det hele, og det her, og Walt Disney og minifigurerne, og jeg er helt målløs. Jeg har også et ekstra Lego 100 år med Disney Lego, som jeg også tænker mig at lave video af, så jeg glæder mig til at se, hvad det næste projekt bliver, og det her, det er til virkelig samleobjekt til gamle fans og dem der elsker Disney, og jamen, jeg er glad for at jeg købte den. Så jeg vil sige tak for at I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Creative.dk og se nogle flere fede Lego sæt jeg har købt, til vi ses igen. Hej hej.